Jeg er ikke der for at slå ihjel, men jeg er for at skabe en sikkerhed, således at der kan komme noget genopbygning i det sted, vi er. Jeg har behov for at bidrage på en anden måde end en NGO'er måske, men altså, fordi jeg gør det jo i det her tøj. Følelsen af at give mening et eller andet sted, og det lyder super idealistisk, og det er det sådan set ikke, men for mig giver det her bare mening. Vi arbejder jo sammen med blandt andet de afghanske styrker. Og vi arbejder også sammen med politifolk nede i Irak. Så man får jo sådan en relation til de her mennesker her. Og i sidste ende, når alt kommer til alt, så vil de jo sådan set bare gerne have lov at være i deres eget land, i fred og ro, og få lov at køre det, som de vil. Og det er ikke nødvendigvis sikkert, at det skal være en demokrati ligesom vores. De bor i stammer og har klaner osv. Og jeg tror, altså, det skal de bare have lov at... Altså, vi kan ikke lave kommunegrænser, ligesom vi gør i Danmark. Det skal de selv have lov at finde ud af. Men det her med at være et sanctuary, hvad hedder det på dansk? For terrorceller eller et eller andet. Det er de der lige så trætte af som alle mulige andre. Fordi det ødelægger jo deres afgrøder eller deres familie eller deres muligheder for at uddanne sig. Det kommer vi så og ruder lidt op i en gang imellem. Men i sidste ende, så vil de jo bare gerne også have fred. Det jo gælder om at finde en værdi, vi sammen kan blive enige om, og så prøve at skabe noget ud fra det. Ikke at jeg kommer og besserviser den et eller andet sted, men tager udgangspunkt i den kultur, man kommer ned i, og prøver at finde ud af, hvad giver mening for dem. Jeg er ikke der for at slå ihjel, men jeg er for at skabe en sikkerhed, således at der kan komme noget genopbygning i det sted, vi er. Jeg har da super ondt af de der mennesker, der render rundt ned i Helmand og så videre. De har haft flere generationers krig. Det synes jeg da er virkelig synd for dem.